Det er dejligt, når det kun er drenge. Jeg havde glemt de andre piger, så vi skulle bare hurtigt tilbage. Vi stikker også lige i dag. Fanden, vi sad og ventede 10 minutter på jer. Drengehygge, det er bedre end det. Skal vi køre? Hvem står sammen? Ja, alle drengene står sammen, og alle piger der står sammen. Vi er hver for sig. Vi synes, det er rigtig hyggeligt at køre alle sammen sammen. Ja, kan vi bare alle sammen stå sammen? Jo, det kan vi godt. Det er mig og Karl, vi gider helst stå det. Nogle gange så gider jeg ikke pigerne med, fordi de er lidt for dramatiske og laver drama hele tiden. Man kan ikke droppe. Det er gutterne. Det er gutterne. Lige nu der er vi på vej op af liften, og så skal vi ned og køre. Mig, Storm, Tai, Karl og Maja. Kom nu, Karl. Jeg kan ikke komme længere frem. Det er gutterne. Vi tager med overfis der. Det er gutterne. Vi er ikke lige på de andre, før de kommer nu. De bliver måske sure, men de kan de overleve. Kommer så. Ja, og vi vil faktisk gerne køre med dem. Jeg forstår det. Hun bliver kørende! Hvilken vej skal vi tage? Vi er på sort lige nu, ikke? Det er meget stort, vi kører til sammen. Vi kører ikke om skove. Vi prøver alt muligt. Hvem starter? Lige nu der skal vi ned og hoppe. Vi har samlet lidt for drenge, og vi skal bare ned og lave nogle tricks. Når drengene de bestemmer sig for at smutte, så kører vi piger sammen. Men så er det lige, at Mark Halvi kommer i tanke om en helt anden idé. Den her tilgift, den kan man sådan hoppe af, da der går sådan lidt baner ud nogle steder med off-piste og sådan noget. Det gør vi. Men det ved de andre faktisk ikke. Så jeg ikke kan tale de andre det? Nej. Det er mindre detalje, vi har glemt. Ja. Jeg hedder Caroline Kalve, men jeg bliver kaldt for Kalve. Jeg sidder aldrig stille, for der skal ske noget hele tiden. Vi tager tilliften op, hvor vi så har aftalt, at vi tager en off-pist-tur. Wow, Carl! Vi hygger os mega meget. Vi kører ind mellem træerne, og vi har det bare mega grineren. Altså, vi stikker også lidt af, ligesom drengene gør. Hvis drengene må gøre det, så må vi vel også. Ups! Smiler, hun falder, og det er vildt kaos. Og så glemmer vi lidt, at vi skulle hurtigt op igen til pigerne. Det er dejligt, når det kun er drengene. Efter at drengene var ude og lave tricks, så tager vi ind og får morgenmad. Det, der er fedt ved at være alene med drengene, det er, at vi bare kan have det sjovt og snakke om, hvad vi vil, og ikke sådan have nogen facade på. Bare snakke sammen om piger, ja, og alt muligt. Pigerne, de forstår os bare ikke. Man kan ikke snakke med dem ordentligt. Der er alt for meget drama, når man er sammen med dem. Og hvor er Anne der? Er Anne kommet? Ja, nej, jeg tror ikke, det var Anne. Nej, det var Kalve, tror jeg. Altså, pludselig så gik det op for os, at vi havde glemt de andre piger, så vi skulle bare hurtigt tilbage. Jamen, de ventede på os i 10 minutter for enden af pisten. Og blev pissesure, da vi mødtes med dem igen. Så lige pludselig så kunne vi bare høre, pigerne de kommer ind ad døren. Det var lidt sådan, jeg fornemmede, at der var lidt dårlig stemning mellem. Jamen, hvad fanden? Vi sad og ventede i 10 minutter på jer op ad liften. Slap nu af! Nej, det er ikke færdig, jeg gør det! Drengehygge, det er bedre end det. Ja. De kunne måske godt lige have slappet lidt af. Det var fordi, vi stoppede halvvejs, og så kørte vi ned over for pisten. De blev faktisk virkelig sure på os. Ja, vi sad og synes, du ventede på jer i 10 minutter. Ja, det er faktisk lidt dårligt. Det må I meget være skyld. Vi klinger jo godt sammen, men det er også bare lige pludselig. Så gør det bare sådan her, og så mister folk bare fatningen, tror jeg. Vi magter bare ikke, når pigerne er der, fordi de hele tiden råber og skriger. Vi magter det bare ikke. Vi kører! Man skal bare have en ro i hovedet nogle gange. Vi fik jo ret i et dårligt arme, så... Det var godt, at pigerne blev sure på hinanden, og ikke på os. Drengene er altid klogest.